Jeg vil vise, hvordan man kan aflæse kvartilsættet på sumkurven for et grupperet observationssæt. Og det konkrete eksempel, det er aldersfordelingen på den lille ø Læsø. I en tidligere video har vi fået tegnet sumkurven for vores observationssæt, som er aldersfordelingen på Læsø den 1. januar 2014. Og nu vil vi bruge sumkurven til at aflæse kvartilerne. Ordet kvartil betyder, eller det kommer i hvert fald af kvart, altså fjerdedele. Så vi deler vores data ind i fjerdedele, og vi starter med at kigge på den yngste fjerdedel af befolkningen på Læsø. Så nu vil vi gerne vide, hvor gamle er de yngste 25%. Så jeg finder 25% her på anden aksen. Det er cirka her. Og så går jeg hen og aflæser på sumkurven, hvor vi er henne. Og der kommer jeg ned til 40. Og det vil sige, at min nedre kvartil er 40. Den yngste fjerdedel af Læsøs befolkning er under 40 år. Så går vi til den næste kvartil, som er 50%. Den kalder vi også medianen. Så nu vil jeg gerne se, hvor gamle er den yngste halvdel af Læsøs befolkning. Og det er sådan cirka 57, kan jeg se her. 57 år. Så halvdelen af befolkningen på Læsø er yngre end 57 år, og halvdelen er jo så ældre. Og den sidste kvartil, det er 75% kvartilen. Har jeg her. 75%. Og jeg aflæser på sumkurven. Så ser jeg, at 75% kvartilen er cirka 69 år. Det vil sige, at 75% af befolkningen på Læsø er yngre end 69 år, og resten, det vil sige 25%, er ældre end 69 år. Og tilsammen så kalder man den nedre kvartil, medianen, og den øvre kvartil kalder vi for kvartilsættet. Så det kan vi lige skrive op her. Kvartilsættet er altså 40 og 57 og 69. Så det fortæller altså noget om, når vi deler vores observationer i fjerdedele, hvordan alderen er fordelt på de her fire fjerdedele. Man kan naturligvis sagtens tegne sumkurven i hånden og aflæse kvartilerne på den, men det hele kan blive lidt mere nøjagtigt, hvis man bruger et værktøjsprogram til at tegne sumkurven og aflæse fraktilerne. Det her eksempel er fra GeoGebra, sådan kunne det se ud i GeoGebra, når man har tegnet en sumkurve og aflæst kvartilerne. Men andre værktøjsprogrammer, man kan bruge, er Inspire og Excel, og der er sikkert flere endnu.